Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en video, og endnu en rewards video, som dog kommer ud lidt sent i forhold til de andre uger, fordi klokken er lige nu 20.00 fredag aften, og det er fordi, der lige er kommet det her Team of the Group Stage ud med både Champions League og nogle Europa League kort, og jeg tænkte, fordi at Team of the Week er så dårligt, så gider jeg ikke åbne mine Team of the Week packs, så hvorfor ikke gøre chancen lidt større for at få nogle sjove kort. Derfor bliver der også kun én rewards video, regner jeg med, medmindre at det kommer til at tage utrolig lang tid at optage, så kan det godt være, at der kommer to ud. Og hvis der gør det, så er det her Road to Glory videoen, men det finder vi ud af. Vi skal i hvert fald bare ind og åbne nogle rewards og kigge lidt på mit hold. Og mit hold ser lige nu sådan her ud, I kan godt se. Det ser jo ikke helt godt ud at have 94 kemi, og jeg render rundt med Alessandrini op på 5 kemi, men det er simpelthen bare fordi, at jeg skulle spille nogle kampe i dag, så jeg skulle bare lige finde et hold, hvor jeg synes, der var nogle gode spillere. Men vi skal jo have opgraderet det hold her så meget som muligt, fordi jeg vil egentlig gerne begynde at kunne prack lidt på PlayStation, altså på min Road to Glory account, så jeg vil gerne have så godt et hold som muligt, om end at jeg ikke gider at købe Mbappé, Neymar, Ronaldo og sådan nogen. Jeg vil gerne stadig have sjove spillere, men det skal også være gode spillere, som kan compete. Og ja, så solgte jeg jo Ben Yedder. Det er derfor, der var sådan okay kemi før. Men Ben Yedder er røget ud, så Alessandrini lige røget ind, og det var simpelthen for at se, hvor mange coins jeg lige kunne skaffe. Og jeg har 600k lige nu, og det er altså fordi, at vi har claimet vores rewards. Det blev jeg nødt til at gøre for at kunne spille VL. Men ja, vi har altså claimet, og vi fik Elite 1 på Road to Glory account igen for 5. uge i træk, har jeg lyst til at sige. Vi fik desværre ikke personlig rekord, men vi var tæt på. Vi var 27-0 og endte med at gå 28-2, så det var lidt skidt. Team of the Week ligner altså ikke noget, der er værd at råbe hurra for. Hvad skal jeg sige? Rafinha. Ligner en god indskifter. Lautaro Martinez har jeg jo altid gode, historier med. Jeg synes altid, han er god. Så er der en Griezmann, som stadig er lidt for langsom, specielt til at spille en kant. Men ja, vi skal ind og åbne nogle player picks, dem kan man jo desværre ikke gemme, og så må vi se, hvad vi ender med at kunne få, og så har jeg altså, hvor mange pakker har jeg? Det er faktisk lidt tvivl om. Jeg tror kun, jeg har 4 pakker på hver konsol, det er derfor, det passer lige med. Så er der 8 pakker, 6 player picks, hvis jeg åbner på begge konsoller. Men ikke desto mindre, player picks, lad os se, kan vi få ret fine, så tror jeg egentlig, jeg er fint tilfreds. Vi får simpelthen en Jaco Aspas, en af de højst rated på Team of the Week, det er selvfølgelig også okay, en mand, man kan bruge til SBC. Næste, kan vi få Rafinha? Det kunne jeg godt tænke mig. Vi får Weghorst, 84 rated. Jeg ved ikke, De Paul ligner det bedste kort her, men ikke god nok til at blive brugt umiddelbart, tror jeg. Så vi tager selvfølgelig Weghorst. Og på, Philip Sikkernagel. Ej, ham bliver jeg nødt til at tage. Ham kan jeg godt lide. Tidligere sønderjyske spiller og nuværende klart den bedste spiller i den norske liga. Så Philip, du er nu på holdet. Og så har vi 6 pakker. Vi skal åbne 4 af dem. Vi dropper elitepakkerne. Eller vi dropper dem ikke, men ja, I ved hvad jeg mener. Alt kan sælges, så det skal vi selvfølgelig ind og gøre. Og forhåbentlig kan vi pakke en af de nye kort her. Team of the Group Stage. Hvis jeg skal komme med kort, som er både lidt realistisk, og som jeg håber rigtig meget på at få, så er det Team of the Group Stage Europa League Theo Hernandez. Han ligner en mand, der er brandvarm. Vi får en tysk angriber, Timo Werner. Simpelthen, vi får... Jeg er lidt i tvivl om Timo Werner, han går for noget. Hvis han gør, så er det jo et ret vanvittigt pull, må man bare sige. Ja, okay, og det er en 55k pakke. Det kan jeg sindssygt godt leve med. Jeg er godt nok spændt på, om han går for noget, fordi jeg er sådan 190k price range. Oh my god, går han stadig for 90k. Vanvittigt pull, og ja, undskyld, jeg ikke følger så meget med derude. Jeg er sådan lidt... Følger ikke lige med i, hvilke spillere, der går for noget, hvilke spillere, der ikke gør. Men i hvert fald, det er et sindssygt godt pull i en pakke, der jo ikke engang er... altså halv så meget værd. Jo, 55k pakke, pakker et kort til 90k. Det kan vi vist godt leve med. Der er en pakke mere af den samme slags mega pakke med sjældne kort. Det er heller ikke en walkout. Det ligner et blot kort, et Champions League kort. Spansk angriber fra... Oj, hvad? Vi får et af de nye kort. Vi får Alvaro Morata. Og det var ikke engang... Hvordan er det her ikke en walkout? 84 rated special kort. Hvordan er det ikke en walkout? Okay, det er jo fuldstændig sindssygt indtil videre. Nu, jeg kan godt forestille mig, at Morata han ikke går for det store. Men at få sådan et kort her... jeg troede lige, vi fik en god promise. Det gjorde vi altså ikke. Morata, han går faktisk for over 20k, hvilket jo er ganske fint. For Nuno, han må gå for noget, tænker jeg, fordi at han er portugisisk træner. Og der er mange, der skal bruge portugisisk, chemistry. Så ja, det tager vi da indtil videre. Fuldstændig sindssyg pakkeåbning indtil videre. Nu har vi altså 200k pakker tilbage. De to bedste pakker, vi skal åbne. Let's go. Form walkout. Kom nu, lad det være et special kort. Det kan jeg ikke se, om det er. Se dem. Det er Casemiro. Det er Fabinho. Okay.
Jeg ved ikke, om Fabinho går for mere end Casemiro, men ja, jeg tager det selvfølgelig. Hver gang man ser en walkout, og man ser brasiliansk flag, så er man jo sådan, okay, skal vi virkelig have Neymar? Ligesom min holdkammerat Mike Sanchez fik Neymar 2 gange inden for 20 minutter, så GG til ham. Vi får i hvert fald Fabinho her en walkout, og jeg er ikke helt sikker på, hvad han koster, men jeg kan forestille mig, at det er en god slat i hvert fald. Lad os se. Okay, måske ikke. Jo, 28k, okay, fint. Jimenez også. Alex Telles, Dubravka. En masse, masse sjove kort, som vi selvfølgelig bare skal have solgt, og ja, se hvad vi kan få ud af. Hold nu ferie, det er fedt det her. Det er virkelig en god pakkeåbning. Måske kan det betale sig. Måske er der bedre luck i at vente til om aftenen, i stedet for at åbne om formiddagen. Lad os se, hvis der længere walkout mere gennem det her, så, ja, så har vi jo ikke mere at klage over. Det gjorde der desværre ikke. Men er det bort? Det er det. Portugal HB. Det er en João Cancelo 4 83. Yes, vi tager en 83. Ikke så meget at råbe på bare for her. Men vi har også været så heldige i de andre pakker, at der er vist ikke mere at klage over. Jeg tror ikke sådan umiddelbart, at der kan ligge noget. Der ligger en Adama. Det er i hvert fald, er det 7-8k, så det er selvfølgelig også værd at tage med. Vi skal bare have solgt det hele. Men sindssygt pack åbne indtil videre. Det var Road to Glory-accounten. Nu skal vi over på Xbox. Yes, så er vi over på Xbox-accounten. Og i den præcis samme situation, hvor vi har fået Elite 8 Rewards, holdet ser lidt anderledes ud. Det er lidt mere tryhard. Det ser nemlig sådan her ud. Og det næste, jeg kigger på at opgradere, det ved jeg faktisk ikke, hvad. Det må jeg ændre. Så vi skal bare have så mange coins som muligt, så kan jeg tage stilling til det på et andet tidspunkt. Og vi har selvfølgelig først og fremmest nogle player picks, som jeg ved, hvor jeg får fat i dem hen, hvis jeg går ind i nyheder. Nej. Det er et godt spørgsmål, hvordan jeg lige finder dem. Og jeg fandt dem her igen. Kan vi få Rafinha i player pick, så er jeg meget tilfreds, eller så højt rated som muligt. Så tager vi det med, og igen her går jeg med Sikkernakkel, fordi han er dansker. Så Aguilar var kun 82 rated, han ville ikke være særlig nyttig til en SBC alligevel. Så jeg tænkte, det kunne vi lige så godt. 86 rated Pacheco er ganske udmærket. 86 rated, det kan jeg sgu godt leve med. Og her i den sidste får vi Lautaro Martinez. Jeg har bare et eller andet held på den her account med røde player pick, synes jeg. Ikke fordi Lautaro, desværre, kommer han ikke til at blive brugt, kunne jeg forestille mig. Men i hvert fald, så er det ganske udmærket. Jeg blev nødt til at købe en spiller til 200 coins for at finde det. Så hvis jeg har en måde, hvor man lige kan finde det på en anden måde, så må I gerne skrive det. Men igen, 2 megapakker med sjældne kort, 2 55k-pakker og så 200k-pakker. Vi skal have åbnet. Forhåbentlig kan vi også, ligesom vi fik på PlayStation, få nogle coins her på Xbox. Nu vil vi se på det. Det lignede board, og det er det. Det er Portugal, det er venstre midt, det er Rafael Guerreiro. Jeg ved ikke lige helt præcis, hvordan jeg skal udtale det navn. Men ikke den helt store boks lige nu. Vi får Divo Origi. Han kunne godt gå for noget, men det gør han altså desværre ikke. Så vi må leve uden. Og så har vi en dublet. Mariano, ikke det store og bevidende om her. Megapakke igen med sjældne kort. Vi laver en kaffepack. Kom så. Ikke ringe. Det bragte ikke held. Vi fik i hvert fald ikke en walkout igen. Så synes jeg måske ikke, det lignede, at der var et board. Nej. Ja, det er selvfølgelig ikke. Det er selvfølgelig ærgerligt, hvis jeg tjener væsentligt flere coins på PlayStation, end jeg kan gøre på Xbox. Fordi selvom at jeg gerne vil have, at mit PlayStation-hold skal være så godt som muligt, så vil jeg jo gerne have det bedste hold på Xbox. Fordi det er der, vi spiller kvals og så videre. Men det må vi tage, forhåbentlig. Vi har 200k-pakker, kan vi få en stor walkout, en god walkout, måske en Team of the Groove stage mere, så vil det altså være super lækkert. Det gør vi ikke her. Vi får, er det et Europa League-kort? Det er Yashichi. Det er Yashichi fra Lille. Og jeg troede ellers lige måske, at det kunne være en Theo Hernandez. Det havde været sindssygt, men vi må altså nøjes med Yashichi, hvis det er det, han hedder. Og jeg kan ikke forestille mig, at han går for særlig meget, men inden bagved, der lå der desværre ikke noget. Der ligger en Sissoko, som jeg ikke rigtig ved, om han kunne gå for noget. Det kunne han nok et eller andet sted godt. Han har også sit Europa League-kort, som nok gør, at det her kort det ikke er så relevant mere. Men i hvert fald, vi har fået både et Champions League Team of the Group Stage-kort og et Europa League Team of the Group Stage-kort. Det er jo fantastisk, og vi har 24 spillere endnu. De kommer her. Sidste pakke i dagens video. Please, give os en walkout. Giv os en walkout, og det får vi. Let's go. Så må det gerne være et specialkort. Det er det ikke. Det er til gengæld Holland, CB, Liverpool. Vi får Virgil van Dijk. Jeg er ikke sikker på, hvor meget han går for, men uanset hvad, så er det altså en af de bedste CB-kort i spillet, og han må gå for noget.
Han har lige været ude af paksen der med hensyn til de her recordbreaker calls, så please sig, at Van Dijk kan gå for noget. Det her, det er en fuldstændig sindssyg pakke. Den bedste pakke, jeg har fået i år. 100%. Kæmpe fornøjelse. Lad os se, om der kan ligge noget bagved. Det kan der 100% godt. Jeg er godt nok spændt på, om det her det bliver sådan en pakke, der går over historien. Ah, der ligger en Dembélé af. Det er jo heller ikke helt dårligt. Men altså, Virgil van Dijk koster 250k. Fuldstændig crazy, og det tager vi ind i dag. Så er spørgsmålet, om jeg faktisk skal begynde at bruge van Dijk, fordi ja, jeg har det sådan, til nogen spillestile føler jeg, at van Dijk han faktisk kunne være en del bedre, men lige til min, der er han måske ikke. Så der må jeg lige tænke i boks og finde ud af, hvad jeg gør. Så venner, det var altså alt for den her video, og ved I hvad? Vi havde packlock i dag. Det føler jeg virkelig. Vi havde en god gang packlock. Vi packede van Dijk, vi packede en team of the group stage, Champions League, Europa League, vi fik Fabinho, jamen vi fik sgu hele muligheden. Så venner, hvis I synes, det var en fed pack, smid et like. Det vil gøre mig rigtig glad. Smid en kommentar, hvis der er et eller andet, I har på hjerte. Jeg skal nok læse alle kommentarerne igennem, som jeg altid gør. Og ellers så må I rigtig gerne subscribe til kanalen, hvis I er ny. Og ellers så ses vi også bare i næste video.